er på vej til dig. Næsten drømmesofa. Skal vi købe den, Jasmine? Overvej lige det her. Ej, stop, Balu. 3, 2, 1, go! Ej, det er... Det er istid. Sådan morgenmad, vi får os. Ej, det skete bare ikke. Balu, det er til dig. Vi får også en morgenisser. Isser. Det er vores morgenmad, ja. Hvad skal vi lave? Hvad er det her for en video? Jamen altså, pointen med den her video, det er simpelthen, at vi har gjort noget dumt. What? Vi har bestilt verdens stærkeste vingummibamse. Altså, da du sagde, at vi havde gjort noget dumt, så var jeg sådan, pranker du også lige nu? Men... Det er dumt. Det er dumt. Nej, hvor er jeg dårlig til at spise is. Nu stopper du. Ja, og det var bare en god cookie dough klat, der var der. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor du sidder og spiser cookie dough is, og jeg sidder med en sunlolly. Kom, Mika. Jeg kan meget bedre lide min is. Vi har købt en masse andet mærkeligt slik, så det bliver faktisk lidt ferievibes, fordi vi laver altid sådan nogle, hvor vi smager på mærkeligt slik, når vi er ude i forskellige lande. Så det bliver lidt en taste test her i Danmark. Wow, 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 wow. Og derudover skal vi selvfølgelig også bare hygge os i dag. Ja, for sommeren er over os, men jeg ved ikke, hvor mange timer den er det endnu. Men hvis jeg har lyst til at se en sommervlog, så kan I se på sidste video oppe i kortet. Lad os komme i gang med dagen. Sommer vibes, mand. Sommer vibes. Jeg har lige fået make-up-ski på ski. Shit, jeg fik det. Shit, mand. Nå, men vi tager hen til nogle shopping-ting nu, nogle butikker. Og så derefter skal vi hente vores pakker, hvor vi blandt andet skal hente vores slik. Det farlige slik der. Og vi er parkeret sygt langt væk, fordi der ikke var nogen ledige parkeringspladser, så nu skal vi bare gå til vores bil. Det er ikke engang så slemt. Det er sådan måske 300 meter. Det er også langt. Vi er på vej til dig, julemand. Lige ude efter næsen, med lange huer på en flyvende fart. På og tæver. Så bliver der julemarkeder. Vi er gået i Maxi Zoo. Det blev overvejet, at vi har en hund, og vi aldrig har været i en dyre butik før. Det lyder, som om vi er dårlige hundeejere nu. Men det er, fordi vi bestiller ting online. Ja, det er rigtigt. Køber alt for meget til det nu. Så fik vi købt nogle random ting fra Maxi Zoo. Vi er nogle impulskøbere. Vi er Ilva. Og der var aldrig nogen mennesker i byen, når vi er. Så vi har det hele for os selv. Sidder du gang? Ja. Du ser helt skæv ud. Vi prøver sofaer af. Vi har lige fundet vores næsten drømmesofa. Altså det er jo verdens blødeste, lækreste sumpesofa. Ja, den er så slasket og god, og så er den bare kæmpe stor. Der gik Mika død. Skal vi købe den, Jasmine? Nå, nej. Nu skal vi have noget med namme, ikke også? Så har jeg fået mit glas isvand her, så filmer mig lige herover. Hold da op, Mika. Du har fået den store gevinst i dag. Prøv at overveje forskellen. Den er større end min hånd. Prøv at forestille dig en gaffel ned i den. Nej, Mika. Nej, det gjorde du ikke. Det ser bare lækkert ud, det her, hva'? Det er en chicken bowl. Så har vi min mad, som er sådan en tuna sandwich. Også avocado i, hvilket er super lækkert. Nogle både til. Så er der pakke. Og det her, det er slikket. Blandt andet mega stærke gummibær. Ja. Her ser vi den typiske Jasmine i sit naturlige habitat. Ja, hun kan jo ikke stoppe med at købe. Hun kan ikke stoppe med at impulskøbe. Hun finder nye ting hele tiden. Er vi færdige eller hvad? Nej, jeg skal have en barberskum. Nu stopper du. Så har vi lige været i tusindvis af butikker. Og vi er overhovedet færdige endnu. Nu skal vi simpelthen ud og hente de sidste pakker. Så skal vi hjem, og så tror jeg, at vi begynder at smage noget specielt slik. Og verdens stærkeste vingummibamse. Den der tuna sandwich, jeg fik. Ikke også? Hvad siger du? Den der tuna sandwich? Den der tuna sandwich. Ja. Den var bare virkelig god, men virkelig mættende. Den var anbefalesværdig. Prøv den i din nærmeste café. Det lød som reklame. Ikke reklame. Der var en pakke. Der var en pakke mere. Den er stor. Ja, den er gigantisk. Hej. Hallo. Det er efterhånden et par timer siden, vi kom hjem, og vi skal simpelthen til at lave et haul nu på, hvad vi har købt og hentet af pakker. Vi har jo købt nogle ting hjem til dig, Balu. Hallo? Og du er fuldstændig lige glad. Apparently. Men det er han sikkert ikke lige om lidt, vel? Se her, Balu. Hold da magle, var. Wow, vi købte sådan en ordentlig stak af et eller andet, vi ikke engang ved rigtig, hvad er. 35 kroner for sådan 6 millioner af de her bidestænger. En bideting, hvor der er godbider inde i. Så købte vi seriøst 21 pakker hundeposer. Og så et mega random impulskøb. Det er det simpelthen en modde, hvor der er sådan noget gel inde i, så når modden kommer i bevægelse, så køler den. Og så kan hunden lægge sig på den. Jeg føler, vi skal prøve den på Balu. Så, Balu. Det ligner sådan vand ovenpå, det er sådan lidt så, en pude. Så presser jeg lige på den her. Kan du mærke, at det bliver køligere? Og den kan bruges igen og igen. Og nu får det rigtig varmt, så er den her jo rigtig smart. Den her pude er ikke til dig. Lige nu i hvert fald. Dæk. Dæk de. Ja,
Det var så de 200 kroner, den kostede, eller hvad? Skal han også lige have et pideben? Ja. Sit. Giv på det. Dæk. Rundt. Værsgo. Ja, okay. Vi har en del kameraudstyr. Vi har bestilt nogle harddiske. Så har vi bestilt sådan en tripod til vores store kamera. Hvad er det? Trykluften. Psst. Nyt SD-kort. Det her SD-kort, I ser lige her. Et lille hukommelseskort til kameraet. Det koster 4.500. Jeg er i chok. Nogle kameraudstyrsting kan bare godt være dyre. Jeg elsker, hvordan du flår indpakningen op, så man skal returneres. Eller der ikke er en chance for, at det skal returneres. Værsgo, Jasmin. En ny lille kamerataske. Har du allerede spist din lille salamistang, hva'? Hva? Nå, her er der i hvert fald godt med plads. Super. Og nu er vi simpelthen nået til det, som videoen handler om. Nemlig mærkelig slik. Det er mærkelig slik. Wow. Den her boks. Med vores adresse på, Mika. Den indeholder noget virkelig mærkeligt slik, som vi har bestilt på nettet. Og i den her boks, der er der en rød vingummibamse, som efter sigende skulle være verdens stærkeste vingummibamse. Og der er faktisk to af dem her i. Det vil altså sige, at det ikke bare er noget stærkt slik, det her. Det er en vingummi, hvor at når du spiser den, så er det mange, mange gange stærkere end en stærk chili. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Nej, jeg elsker, jeg kan ikke koncentrere mig, for Baloo, han går bare rundt. Det der sker, det er, at vi kommer til at smage på noget af det mærkelige slik, og så slutter vi af med den her vingummibamse. Inden vi gør det her, så smid lige et like, og husk at abonnere på den her kanal, fordi vi er lige om lidt ved 100.000. Ellers så skal jeg halsen op. Ej, nej, det må jeg ikke sige. Det er okay. Okay. Exciting! Har du bestilt så meget slik? Ja, jeg bestilte lidt forskelligt. Der er nogle hvidløgskarameller her. Føj. Ja, det var jo mærkeligt slik, vi skulle smage på. Ej, hvidløg, kan vi godt spise det inden chili? Ja, hvorfor skulle man ikke kunne det? Jeg ved ikke. Det er da en god mix. Ja. Skal vi ikke bare starte fra en ende af? Det første, vi har på menuen. Kopnudler. Wow. En lille lækker boks med nudler. Altså, det er jo egentlig bare vingummi, tror jeg. Er det ikke det? Det tror jeg. Som I kan se, så er der sådan nudler lidt forskellige. Jeg ved ikke, den er virkelig grim. Op, lige med det her. Hvad er det her? Skal vi smage nogle nudler? Ja, lad os smage lidt nudler. Det er jo bare sådan nogle... Hvad hedder sådan nogle her? Ja, ikke god konsistens. Ej, Baloo! Gode nudler. Det synes jeg ikke. Rigtig asiatisk og lækker smag. Hov, du spiser ikke med pinden, Mika. Jeg havde også noget her. Jeg vil gerne have resten. Det var vores nudlerboks. Jeg vælger de her hvidløgskarameller. Nej. Det her bliver så klamt. Det kommer til at ødelægge det hele. Jeg kan ikke lukke noget. Hvidløgsbolset ser sådan her ud. Altså, det gør nok klamt, egentlig. 3, 2, 1. Det er så meget indeni, for jeg kan ikke smage noget. Kan du? Allerede begynder den at smage dårligt. Jeg kan ikke smage noget. Skal du prøv bid? Ej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Det smager så klamt, det der. Det var godt nok klamt. Det smagte virkelig bare fed hvidløg. Det er smart sådan at tilbyde nogen sådan en. At være sådan, hey, vil du have sådan en her karamel? Lækkert. Mm. Nu skal vi lige have smagen væk, så vi bestilte altså også noget lækkert slik. Skal vi lige vise posen? Okay, tak. Det er ikke så surt. Sådan er altså posen ud. Altså, vi har smagt virkelig mange af de her, sådan dem her. De er gode. Dem kender alle, de er gode. Ja. Så fandt vi altså også nogle sandwich biscuits. Burger nogen i en lille kiosk. Prøv lige at overveje, hvor barnligt det er, at vi køber mærket slik. Ej. Det ligner bare kiks med Nutella. Ej, det er lækkert. Wow. Så er der lige sådan en bøf ind i midten, der egentlig bare er chokolade. Lækkert. God snack. Der er ikke så mange i, men den koster også kun 5 kroner. Så har vi de her mærkelige nogen. Er det ikke bare pommes? Tutti frutti flavored bubblegum. Tyggegummi. Men det er fritter. Lad os spise nogle pomfritter. En pomfrit til dig. Ej, vent lige. Nå, what? Ej, hvor er det cute. Overvej lige det her. Det er virkelig sejt, det der. Det er virkelig gennemført, der er nogen. Lad os have en. Okay, gode det er tyggegummi fra dengang jeg var lille. Ja, det smager faktisk bare de der cigaretter. God nok. Godt tyggegummi. Og nu er min pomfrit blevet til det her. Så har vi den her candy mix shake. Det ser ikke særlig lækkert ud. Okay. Ej, jeg hader sådan noget der skumfidusagtigt. Du hader det. Det er jo basically det samme som den der nudelboks. Det er seriøst de samme stykker slik. Det er skuffende. Ej, okay. Flere nudler.
En sund dag i dag. Nu har vi simpelthen den her candy donut. Det er også bare sikkert det samme som alt andet. Det er bare vingummi. Det skal du ikke sige. Jeg elsker candy donuts. Det er rigtigt. Hjælp mig med at pakke den op. Okay. Ah, den skal ikke være delt op i flere stykker. Ej. Donuten ser simpelthen sådan her ud. Den er delt op i stykker. Ej, hvor er det simpelthen for mærkeligt. Ej. Mm. Og vi siger 3, 2, 1. Kedeligt. Videre. Wow, det er lige så godt som brownuts. Ikke helt. Så har vi det her hockeypulver, som er sådan noget meget surt pulver, tror jeg. Der står super surt. Mm. Altså, det er jo ikke så surt, som man ikke kan holde det ud. Det smager bare godt. Ej, jo lidt. Åh, når den kommer op på tungen. Mm. Mm. Jeg tror lige, at der kommer ingen spyt klat ned inden. Det er noget, jeg siger for at få resten for mig selv. Mm. Men prøv at vej, det er bare sådan ren sukker. De har bare lavet en bøtte med sukker. Mums. Hvorfor har du bestilt den? Det er ikke noget specielt. Har I ikke alle sammen set de der før? De der, de er altså helt normale, jasmin. Nej, jeg tror ikke, når det er Ferrari'er. Så vi skal lige smage Ferrari'erne. Nå, du er vant til det Porsche. Ja. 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 Ja, okay, jeg føler også, at jeg har spist dem før. De er i alle blandt selv slik. Okay, bare glem det så. Okay, Jasmin. Jeg tror ikke, jeg er klar til det. Der er kun én ting tilbage i kassen. Og det er det, jeg har glædet mig mindst til. Her er den. Altså, én sådan en her. En lille vingummibamse koster 100 kroner. De her koster 200 kroner. Det er sindssygt. 200 kroner på to vingummibamser. Den ser sådan her ud, og den hedder Little Nitro. Det her, det er seriøst den vingummi, der har kostet os 100 kroner. Kan man dufte den af stærkt, tror du? Ja, den lugter i hvert fald mærkeligt. Mit ben brænder! Bag på pakken der står der, vores vingummibamse er 9 millioner Scoville units. Det er den skala, der siger, hvor stærk noget er. Han er 900 gange stærkere end en jalapeno. Jeg kan ikke engang klare at spise chili nacho chips. Ej, jeg kan ikke. Vi kan heller ikke spise den hele, tror jeg. Jeg kan ikke spise. Jo, man skal spise den hele. Det er bare en vingummibamse. Dum, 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 dum. Jeg har ærligt ikke lyst til det her. Jeg vil lige sige, at før klød jeg mig lige ved næsen, og jeg, min hud den svir lige nu. Det føles som om, jeg er blevet brændt. Ja, det her kommer ikke til at gå. Vi skal bare altså, gøre det. Jeg tør ikke. Skal vi lave nogle regler? Vi tager den ind i munden, så må der først gå 2 minutter, før vi drikker den her. Nej, det er ikke mine regler. Okay, så må vi drikke den. Lad os bare se, hvordan det går. Okay, skal vi gøre det? Jeg tør ikke. Nej, jeg tør ikke. Okay, det er en vingummi bams. Det er en vingummi. Den er lækker. Den er lækker. Den ser lækker ud. Det kommer til at gå væk igen. Tag du lige tungen på? Min skat, det kan jeg ikke. Prøv lige at tage tungen på. Er du klar? Nej. Skal vi have noget trommevivl på? Ej, jeg kan det ikke. Jeg er så bange. Du kan godt, jo. 3, 2, 1, go! Okay. Oh. Ej, det kan jeg. Oh, det er godt. Ej. Oh. Ej, ej. Det er ikke stærkt. Og min øre. Ej, Baloo, han skal ikke lige nærheden af os. Ikke lige nu. Jeg kan ikke. Jeg hikker. Jeg har ikke lyst. Ej, jeg græder. Jeg kan ikke trække vejret. Åh, det gør ondt. Det brænder. Er det slet ikke lige så slemt for dig? Jo, jeg græder indeni. Jeg kan ikke. Jeg kan slet ikke mærke mig selv. Ej, det er ikke sjovt. Det er væk igen om 5 minutter. Bruh. Der, hvor det rigtig gør ondt, det er på tungen. Det er inde i kinderne. I halsen. Og så er det i halsen. Ej, jeg kan ikke, jeg kan ikke, jeg kan ikke. Jeg kan ikke gøre mig selv. Ej, jeg kan ikke, jeg kan ikke. Altså, det skal lige siges, at i forvejen, så er verdens dårligste til chili, fordi at jeg har noget med mine øregange, gør, at de er meget brede, som gør, at når jeg spiser noget stærkt, så går det op i trummehænderne, og det gør rigtig ondt. Hvorfor har vi gjort det her? Hvorfor har vi gjort det? Min næse løber, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Det er forfærdeligt. Altså, vi tager lige chili igen. Altså, min næse løber så meget. Altså, min næse, ikke også? Jeg kan ikke. Hjælper det, Mikke? Åh, oh, det gør ondt. Hjælper det? Nej. Eneste, der hjælper, det er mælk. Det går ondt. Ej, det var forfærdeligt. Det er også det stærkeste, jeg nogensinde har prøvet i hele mit liv. Også alle tidligere, jeg har spist. Hvorfor gjorde vi det her? Jeg har ondt i maven. Ja, og mig. Jeg vil i maveknep allerede. I skal ikke købe den her. Prøv at tage den håndhold. Kan jeg ikke lige nu. Har du ikke ondt i maven? Jo. Okay, jeg begynder at være normal igen. Mika kan ikke. Ej, okay, nu blev det også. Okay, nu bliver det. Jeg skal bare have en isterning. Shit. Nu bliver det seriøst. Åh, min mave. Åh, min mave. Prøv at have det lige så godt som Baloo lige nu. Åh, hvad nu? Prøv at se, hvor røde mine læber er. Okay, de er virkelig røde. Er mine læber ikke mega røde? Prøv at se. De er sådan helt opsvulmede røde, føler jeg. Ej, de er sygt opsvulmede.
Og det gør stadig ondt i hele mit ansigt. Jeg har bare ondt i maven nu. Ja, jeg har også ondt i maven. Er det overhovedet lovligt at sælge det der? Ved jeg ikke, det kan dræbe mennesker, det der føler. Hvis du er et barn, og du tror, det er en normal vingummi bamse. Nej. Shit, det skal du indlægges på hospitalet. Altså, hvis du er lille barn, ikke? Okay, det er ved at blive lidt bedre. Åh, min mave. Hvis man ikke gør det, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om det er smart, min skat. Jeg ved det godt, jeg har op. Det er kun, hvis du ikke kan lade være. Ja. Nå, Musse. Det er noget af det mest ubehagelige, jeg nogensinde har prøvet. Jasmine, hun har mange mavesmerter. Jeg føler, at min mave sådan, den kan bare ikke tåle det. Jeg føler også, at jeg skulle brække mig lige før, men sådan, Mika var sådan, det er ikke en god idé. Så jeg prøver virkelig at lade være. Okay. Der er gået nogle timer. Og vi tænkte lige, vi ville opdatere om, hvad der skete. Altså, det er det værste, næsten jeg nogensinde har prøvet, tror jeg. Først, som I nok kan fornemme, gjorde det sindssygt ondt ind i munden. I halsen, selvfølgelig ligesom chili gør, det brænder jo bare. Udover det, så fik Jasmine også slugt en del mere vingummi end mig. Det er jeg ked af. Og derfor så brugte hun seriøst en halv time til en time på gulvet. Ej, flere, tror jeg. Det var sådan, så undersøgt på Google. Sådan, livsfarligt. Ja, er det farligt? Er det mavesår, det her? Skal vi på hospitalet? Oh. Det vil være godt, nu hun fik en god gang vaniljeis. Ja, jeg har sikkert spist en hel cookie dough i dag. Men i hvert fald, det er noget, vi ikke kan anbefale jer. Der gik lang tid før, jeg ikke havde ondt i mine ører og hele mit ansigt mere. Ja, vi aftaler også, at vi aldrig skal spise noget sådan igen. Det er så dumt jo. Hvorfor gør man det overhovedet? Hvorfor gør man det? Vi har betalt 200 kroner bare for at få mega meget smerte. Ja. Men altså, så har vi også prøvet den oplevelse, ikke også? Ja, vi oplever så meget fedt sammen. Nu har vi simpelthen bare tænkt os at køre ud til stranden. Så hvis I har lyst til at blive hængende her i vloggen og bare hygge med os, så er det det, I skal gøre. Altså, prøv at se Baloo. Så har vi sat os på stranden her. Baloo, han er helt vild og kaster allerede sand op på tæppet. Sidste vlog var vi også på stranden. Nu er vi kommet lidt sådan sent, klokken 19 næsten. Det er lidt for sent at tage på stranden, efter min mening, men altså, der er godt nok mange mennesker. Han er ved at være professionel svømmer. Så Baloo. Nu skal han bare lige have lidt sol og lige varme lidt. Lille Baloo. Stop med at være så sød. Han har bare siddet og pivet, fordi der har været en hund bagved. Overvej et lækkert råd at komme hjem til. Dejligt. Jasmine mener, at Baloo skal klippes rundt om øjnene. Jeg ved ikke, jeg føler bare, at han er begyndt at få lidt langt hår. Baloo, sit! Jeg har nok brug for din hjælp egentlig. Dygtig Baloo. Så det her, det var hvad der røg af. Vi vil lige se dig, Baloo. Ørerne er altså blevet vildt cute igen. Må jeg lige se dig, Baloo. Ej, stop Baloo. Jeg tror, vi er nået dertil, hvor vi gerne vil slutte den her gyslige vlog af. Hvor gyslige? Altså gyslige på den måde, at vi har spist en forfærdelig vingummibamse. Min mave er stadig helt messed up efter det. Det er jo super nice. Men vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det var stadig super sjovt. Sådan nogenlunde. Det var måske sjovt for jer i hvert fald at se med. Det håber jeg. Og det var også sjovt for os at smage det andet slik. Fordi vi elsker slik. Vi er små børn. Du er i hvert fald, ikke? Ja. Så tusind tak, fordi I har set med. I må bare have en vidunderlig dag. Og så ses vi igen på søndag kl. 10 her på kanalen.